jeg gøre klar til en opstilling af Isabella, hvor hendes mor skal sidde og holde hende med et rødt håndklæde omkring, hvor håndklædet kun skal være farve, og resten det skal være bruntonet. Isabella skal sidde her, og mor hun skal sidde hernede og holde Isabella. Så skal der selvfølgelig noget lys til. Hovedlyset det har vi her, og så skal vi bruge en opløsningsskærm. Sådan. Så reflekterer den lidt af lyset tilbage på Isabella. Kameraet, den stiller jeg også lige på plads. Det er nok her omkring. Det eneste vi mangler nu med hensyn til opstillingen, det er en lille smule lys på baggrunden. Så mangler vi kun hovedpersonen. Slip through a crack in the wall, fly the coop and the urban sprawl.